dag skal det handle om taler, og derfor har jeg slæbt Salomon med her til Vesterbro. Fordi Salomon, hvis du skulle stå til et bryllup og holde en tale, vil du så, hvis du bryder om at gøre det? Nej. Måske lidt genert? Jeg er meget genert, faktisk. Og det er jo rent faktisk sådan, de fleste mennesker har det med tale. Men så kan man få hjælp af en fyr, som hedder Kasper Sørensen. Han kan nemlig lære dig at holde den perfekte tale. Så jeg synes, at vi skal gå ned og møde ham. Kom. Tak fordi du måtte komme. Ja, dejligt at se jer. Hej Salomon. Den grundregel, den gamle regel for at holde taler, det er: rejs dig op, så alle kan se dig, tal højt, så alle kan høre dig, sæt dig ned igen, så folk kan lide dig. Og det er sådan set rigtigt nok. Bortset fra, at det undervejs skal også helst gøre det indtryk, når man skal giftes. Så er det jo rart, at hun kan huske talen i morgen, og folk kan blive lidt rørt og få en tårer. Og det er det, der skaber bryllupper, og det er de gode taler. Og kyssen er det, skal sige. Så der tager vi fat. Vi tager fat i, hvordan du står der, så du kan blive tydelig. Hvad du skal have inde i hovedet, hvordan du trækker vejret, og hvad du siger. Men hvad er det første, man gør, hvis man nu for eksempel er en lille smule genert om det der? Hvad skal man huske på? Det første er at stå ordentligt. Folk, der dækker sig ind og krammer sig selv og vender siden lidt til, og dem kan vi ikke holde ud at se på. Du skal nyde at være der. Husk, det er jo jeres øjeblik, og det er nu, det sker, man kan ikke lave det om. Den, der holder tale, hans eller hendes hjerne løber dobbelt så hurtigt, tre gange så hurtigt som alle vores andres. Adrenalinet pumper, og blodet smager i munden, og vi bliver bare væk. Vi kan ikke tåle pauser. Men det er pauserne, der gør den gode tale. Så. Altså, en tommelfingerregel vil være at lave tre gange så lange pauser, som du selv tror. Så begynder folk at kunne nyde dem. Mm. Der er ingen, der keder sig i pauser. Pauser er det, der bygger spænding op. Så kommer vi til ordene. Så er nogle ord, du skal sige. For mig at se, handler alle bryllupstaler om det samme. Jeg elsker dig. Og vi skal være sammen nu. Og jeg vil passe på dig, og jeg, i hvert fald mandens handler meget om det. Findes ligner, men jeg vil passe på dig og ære dig, og vi skal føle sig, vi skal have det godt og sjovt og varmt og bygge et liv sammen, og jeg glæder mig til det. Og nu har du sagt ja, nu har jeg. Det er lidt, altså det handler om. Og så kan man sige det på 100 måder eller 1000 måder, men det er, hvis det var tekstet for hørehæmmede, sådan en bryllupstale, så ville der stå, han siger, han elsker hende. Ja. Han siger, han elsker hende. Han siger det igen. Dengang, da vi først mødtes, og du kom ned ad trappen her på fortælleskolen, og mit hjerte holdt næsten op med at slå. Det bævrede, fordi jeg vidste godt, at vi skulle lave det her indslag i dag, men jeg vidste ikke, der ville komme sådan en smuk Stine som dig. Og jeg vidste slet ikke, at jeg skulle få lov til at tale til dig på den her måde. Ja. Kan du mærke det? Ja, det kan jeg godt. Og jeg forestiller mig, at man som kvinde også sidder virkelig og nyder de pauser, og det tror jeg er vigtigt, at man husker, at man ikke må være bange for. Det handler ikke om at referere det, det handler om at vise det i billeder. Ja, den bliver personligt der, hvor at du viser os, du kom og se med. Hvorfor jeg elsker hende. Ja. Ikke bare konstatere, at du gør det. Så er det en rationel idé. Okay, det gør han fint. Det ved jeg. Ja. Men hvis jeg får chance for at se, hvorfor du gør det. Men hvad nu, hvis han er voldsomt nervøs lige inden? Hvordan kan man stoppe den nervøsitet, inden man rent faktisk går på? Det adrenalinsus, der er jo det, folk køber syntetisk på gaden. Ja. Det får du gratis. og altså, jeg vil sige, ja, nyd det. Okay, du er nervøs. Okay, nyd at være nervøs. Det er sjovt at være nervøs. Det er, altså, metalsmag i munden, det er godt. Som en levende. Men det, altså, det er nok ikke det, du vil høre. Så i stedet for, træk vejret. Træk vejret. Pust ud igen. Og først når du har pustet helt ud. Og så ved, det kan jo ikke gå galt. Ligegyldigt hvad du siger, stort set. Ligegyldigt hvad du siger, i hvert fald mindelig kærlighed. Alle folk, der er til jeres bryllup, kan lide jer i forvejen.